hun ikke, så skulle vi lave juletræer, og Alma hun lavede bare det pæneste, altså jeg var så sjovt. Jeg kommer nu. Hej børn. Hej far. Har I haft en god dag i skolen? Ja. Dejligt. Nå, hvad har I så lavet i skolen i dag? Vi har lavet juletræ, og Alma hun lavede bare det pæneste, større og største juletræ, og der var stjerneøjler, eller det var virkelig pænt. Ja. Ja. Bare sådan kæmpe hus og sådan kæmpe juletræ. Ja. Og så mange dukker. Mange dukker? Ja, og efter et kæmpe dukkehus i det. Nu skal så simpelthen et kæmpe dukkehus. Det lyder dyrt. Jeg gider ikke lege med babies mere. Jeg vil meget hellere have noget Lego City. Det er altså bare meget sjovt at bygge med. Jeg vil hellere ikke lege med Blades længere. Jeg vil hellere have sådan dukke og et dukkehus. Jeg tror altså også, at Alma hun er virkelig meget med dukker. Ja, det tror jeg også. Jeg er ikke så tæt på, at det er et vaskeægte jord og maleri. Jamen, de har bygget sig ikke meget af. Hej far! Hej Ida! Hej, har du haft en god dag? Ja. Ja, dejligt. Nu over dig igen. Vi har vist ikke lige få hils på hinanden nu. Hvad hedder de? Henrik. Henrik Jensen. Ja. Frøken... Fru Gregersen. Fru Gregersen. Ja. Kunne jeg byde på en kaffe latte? Jo tak. Jo tak. Vi skal vel også tage med nu, skal vi ikke? Vi har også noget, vi skal nå derhjemme. Ja, julen er jo også en travl tid. Skal jeg ikke lige hjælpe dig af med den der? Jo, tak. Tak. Tak for det. Kom. Hej. Hej. Jeg havde flere penge.
Klokken er nu 03:31, og du er anholdt for indbrud. Henrik, du har besøg. Ja. Okay. Far! Hej, unger. Jeg er ked af, at jeg har været sådan en dårlig far, og vi ikke kunne fejre en ordentlig jul sammen. Vi holder jo jul nu. Og det er lige meget med de gaver. Vi vil bare gerne holde jul med dig. Nå, hvor I sidder. Kom her. Til dig, far. Det skal forestille os næste jul. Når du engang kommer hjem. Ej, hvor den flot. Tak for det. Jeg elsker dig, far. Jeg elsker dig også. Jeg elsker også jer, unger.